Jeg hedder Torben Frank Andersen, og jeg er ejer og stifter af Allergikompagniet og har nu arbejdet med allergier i Allergikompagniet siden 2004. Jeg har en baggrund som Ph.D. i biologi og har arbejdet som forsker på Københavns Universitet i nogle år, inden jeg begyndte på det her. Jeg hedder Jan Christensen, jeg er 46 år, jeg er gift og jeg har 2 børn. Mine første episoder med allergi stammer tilbage fra barndommen. Min mor er hyperallergiker, og jeg har nok arvet nogle af hendes gener. Og jeg har selv haft de klassiske symptomer på allergi. Jeg er for kløe i øjnene, jeg får kløe i næsen løber, og jeg får hævede kirtler ned i halsen, som gør, at jeg har svært ved at trække vejret, og jeg har svært ved at synke. Jamen, mine forventninger til forløbet er nok, at jeg forhåbentligvis jo kan nyde den danske sommer udendørs. Hej. Ja, Jan, vi skal jo have fundet ud af, hvad for nogle græsser det er, du reagerer på. Ja. Og den måde, vi tester det på, er ved hjælp af den teknik, der hedder kinesiologi. Har du prøvet det før? Nej, det har jeg ikke. Hvordan fjerner I en allergi? Den måde, vi fjerner allergierne på i Allergikompagniet, er, at vi arbejder med hjernens underbevidsthed. Allergierne, det er lidt ligesom et virusprogram i en computer. Så kan vi hjælpe hjernen med nogle teknikker til at komme helt ned i underbevidstheden og få renset ud i de her ting. Man kan sige, at vi skal have opdateret underbevidstheden. Vi skal have skabt en overensstemmelse med, hvor du er i dag, hvor du godt ved, det ikke burde være farligt, og så hvad din underbevidsthed siger, fordi den siger noget sludder, nemlig at det burde være noget farligt noget. Ja. Og det kan vi ikke bruge til noget, fordi det får du allergi af. Ja. Det betyder jo også, at med græsallergi, der vil det jo først være i sæsonen, at vi eventuelt skal ind og arbejde videre med det. Ja. Fordi det er først der, du igen bliver udsat for det. Så det du gør er simpelthen, hvis du mærker nogle symptomer, så er det der, du ringer og lige booker en ekstra tid. Ja. Så vi kan gå ind og arbejde videre med det. Yes. Så det er sådan set det. Og så må vi se, hvordan det går. Så simpelt kan det gøres. Ja, så simpelt kan det egentlig gøres. Ja. Og hvis der ikke er mere, så skal du bare nyde sommeren jo. Ja. Det er jo sådan set egentlig det, der er princippet. Det vil jeg se utrolig meget frem til. Det kan jeg godt forstå. Ja. Det er jo også fjollet, at man skal rende rundt og tro, at der er noget farligt ved den der ganske naturlige ting, som græspollen jo er. Ja. Jeg synes jo mere, at det, der kan være irriterende, er jo alle de forskellige medikamenter, man skal proppe sig med, bare for at kunne opretholde en, skal vi kalde det, nogenlunde normal hverdag. Tålelig hverdag, ja. Godt. Det er jo. Tak. Ja, selv tak. Min oplevelse af at have været hernede i dag har været meget positiv. Vi må se her om en 3-4 måneder, hvordan verden ser ud. Lige nu er livet helt perfekt. Altså, jeg har ikke mærket ret meget til min allergi, forstået på den måde, at min krop har gerne ville reagere på noget, som den ikke rigtig kunne finde ud af, hvad var. Fordi nu var der ikke de samme reaktioner, som jeg har haft tidligere. Der var ikke kløe i øjnene, der var ikke en næse, der løb, og der var ikke en hals, der var irriteret. Men det var en mærkelig fornemmelse, fordi kroppen syntes, at der var et eller andet. Men den vidste ikke, hvordan den skulle reagere på det. Så det har været en sæson i år, som heldigvis er ved at klinge af, som har været meget slem. Og derfor så synes jeg, at det har været fint at få en behandling lige før en sæson, som virkelig har været en hård sæson, for at kunne mærke, at nu er der faktisk ikke noget tilbage af den allergi, som jeg har haft før. Jamen, jeg har det skønt. Altså, jeg har i sidste weekend klippet hæk for første gang. Jeg kan ligge ude på græsplænen og hygge mig med min hund og mine børn.
Jeg kan spille fodbold, jeg kan spille kongespil, jeg kan sidde og nippe mine roser, og jeg kan plukke mine frugter ude i baghaven, uden at jeg overhovedet skal tænke på, at jeg skal ind og pudse næse i tid og utid. Så hvad det angår, synes jeg, at det er helt fantastisk, og jeg er overrasket, og jeg er samtidig rigtig glad over den behandling, jeg har fået hos Allergikompagniet, fordi jeg havde jo måske lidt en forventning om, da jeg gik derned, at det her, det skal have en chance. Men jeg havde nok ikke forventet, at så lad os sige 98% af min allergi ville være væk. Og jeg glæder mig egentlig allerede til næste sæson for at se, om kroppen, kan man sige, selv har regenereret de sidste par procent væk, sådan at jeg er 100% allergifri. Eller om det bare skyldes, at sæsonen i år har været så forholdsvis hård for græsallergikere, så det er det, jeg har kunne mærke. Og at en normal sæson ville være gået fuldstændig langt hen over mit hoved, uden at jeg ville have reageret på noget, og uden at jeg ville have indset, at der var et problem.